Den der følelse, når du ikke har fået nok søvn, men du skal 1000 ting, men du har ikke rigtig energien til det, men du tænker alligevel, fuck it, jeg gør det alligevel. Goddag, men når du henter i dag, det er tid til at gå ind gennem i Muddy Heights 2. Så engang for sådan, hvor lang tid nu, i sådan et år siden, måske længere nu, eller sådan noget, spillede jeg Muddy Heights 1, og siden 2'eren udkommet, er rigtig mange af jer mennesker, så bedte mig om, hey, der er kommet en 2'er, kunne du ikke tænke dig at lege med lort endnu en gang? Og selvfølgelig kunne jeg godt tænke på det. Og hvad der faktisk er sjovt, bare ved at, det tænker jeg slet ikke over, men ligesom den trøje, jeg tog på i dag, er jo fucking brun. Så ja, det er skrevet i stjernerne åbenbart, at det var det spil, jeg skulle spille i dag. Jeg har allerede spillet det her en smule i forvejen, fordi jeg havde glemt controls'en og så videre. Jeg skulle lige lære det lidt at kende. Og fordi jeg er sådan en noob inden for sådan programming ting og så videre, jeg troede, jeg kunne slette alt indhold og så videre. Jeg aner ikke, hvordan man gør det. Så nu spiller vi stort set bare i bane 2, egentlig. Jeg gjorde ikke så meget bane, bare sådan fucket rundt. Jeg fik nogle achievements og så videre, men det er stort set alt sammen det samme. Til jer mennesker, der ikke kender konceptet ved spillet, det er stort set ligesom, at du skal skide ufattelig meget. Og så er det, du har hele den her verden her af muligheder simpelthen, som du vil bringe dit lort ovenpå. Bogstaveligt talt. Og ja, så skal du stort bare, så bare bringe kaos og achievements ud til menneskerne, og ja, så og ikke blive anholdt igen bagefter, hvilket jeg egentlig finder meget respektfuldt ved det her spil her. Det lever stort set op til mine drømme, det der med at kunne skide på en masse mennesker, uden at komme i problemer med det. Det er for helvede derfor, Donald Trump han klarer sig så godt, som han gør. Anyway, vi har i hvert fald, hvad er det, der er nemlig et nyt system, nemlig i forhold til før, hvor det bare, du skider bare, og så noget ting. Og her fra starten af, jeg kan åbenbart ikke særlig meget, så I guess I just go poop. Okay, det var i går, jeg spillede det, så jeg skal lige lære kontrolsene igen. Men jo, det er simpelt. Så hvis vi rammer. Okay. Det var dårlig start. Nej, okay, nej. Ja, dårlig start. Okay, godt, god start i stedet for. Okay, så stort set ligesom, jo flere mennesker som pis. Ja, det er, der er nye ting ved det her, ligesom du har et life meter en slags. Hvor før i tiden, der kunne du vist nok bare gå ligesom så længe som din lort, du kunne gå. Og hvis din lort kan gå, så er det kraftedeme det man kan kalde for en løbende diarré. Haha, ja. Men stort set ligesom, ved det, at jo flere ting du sådan rammer, desto flere point får du. Ja, det er logik, selvfølgelig. Og så er det ligesom, at der er nogle slags achievements på mig, ligesom, ja, du skal ramme de her fem mennesker, eller sådan noget. Ja, yep, goal complete, be the DJ. Skal jeg så få grund med hans DJ-system, det kan jeg måske godt, ja. Hey, hvad så, folkens? Så tager vi den kraft ud på dansegulvet, yeah! Godt lavet. Awesome. Nissel. God damn, jeg er faktisk blevet god til det her lige pludselig. Be the DJ, så det er goals, det er de tre goals, der åbenbart er. Og så herover secrets, en slags, ja, ligesom, åbenbart, stort set. Og så er det de her små ting her, nemlig, som det også var nemlig før, hvor, hvad hedder det, at for en penge, eller hvad man siger, som jeg har en af, så kan du ligesom få, gøre din lort konstruktivt bedre, simpelthen, så den kan få mere destruktion. Double jump for eksempel, faster speed, bigger splatters, longer poop duration, 3 more lives, faster speed, explosioner simpelthen. Den tror jeg sgu nok, den bliver god, den der. Vi tager den, cha-ching. Det var med F, ikke også? Jo, det var det. Cool, men lad os se, hvor meget explosive diarré vi kan få i den her verden her. Lad os tage de der, ham derovre for eksempel. Okay, han sidder lige så for sig selv. Har du en date? Hvad så er det? Jeg kan godt være din date. Brown soup? Oh nej! Fuck! Oh gud. Yeah. Segway! Burning rubber. Nå, nissel. Cool. Hvad fordi det er gummihjul, der går for sig. Man kan ramme en mere. Ja! Piss. Goddammit. Jeg elsker lydeffekterne. Jeg ved ikke hvorfor, men det er sådan så simpelt som det er, så sjovt som det er, så toilet papers. Det var rigtigt, i den sidste video, der var der også noget med toilet papers, nemlig som det var, jeg skulle skaffe. Jeg anede bare ikke ligesom, hvor de alle sammen var henne, men der er noget toiletpapir sådan rundt omkring. Men de er sådan, de gemt rundt omkring. Jeg ved. Derfor, ja, derovre for eksempel, kan jeg nakke den, det kan jeg måske godt. Toiletpapir, jeg er ude efter dig! Men jeg tror måske ligesom, det er der, den ligger med, hvordan at. Ja, man skal have ligesom. Hvad fanden er der jo i, mennesker? Lad være med det her yoga-ting, jeg svær. Pre-workout. Nå, i dag. Men det er nok ligesom, at jo flere ligesom af de her ting, så du har, Jump Higher for eksempel. Hvor mange af jer kender den her sang der for Lonely Island, SNL, eller sådan noget. Run faster, jump higher. I'm not gonna let you poison me. I threw it on the ground. Jeg gik lidt af selvsving der. Higher jump i hvert fald, men jeg har ikke penge til det. Jesus Christ. Jamen, vi fortsætter bare fremad igen.
Jeg tror ligesom meget, det her spil er nok ligesom meget sådan trial and error stort set med, hvad hedder det, ligesom prøve sig frem, skaffe achievements, og hvis du... Hvis du ikke kan finde ud af det, jamen hvad havde, fuck havde du regnet med, det, du styrer som en lort i spillet. Så er det sgu ikke så, fordi at det er alt for meget tabt, egentlig jeg ikke kunne, nu alt for meget. Men jeg finder så mange secrets, et eller andet må jeg sgu da have fået ud af det her. Har jeg ikke? Det må jeg vel. Jeg ved det ikke, man. Ikke døm mig, jeg er en fucking lort. Bogstaveligt talt. Åh, secrets, det er derfor, det er dem herover. Ah, fantastisk. Cool. Igen, jeg har ikke noget meget, men jeg har et liv tilbage nemlig, så det er vel også ligesom hvad, ja, hvad sker der med, når jeg kun får en lort tilbage igen? Hvad skal der blive af den ultimative lort, der er tilbage? Vores sidste chance. I am lort. Ha, i stedet for I am legend, så er det I am lort. Ha, sjov, ja. Jeg tænker også, med de her spænd her, kan der måske også være et eller andet med, eller også er det bare mig, jeg ved det ikke. Det var det i hvert fald i den tidligere bane, hvor der noget sådan med suppen for eksempel, som du ramte. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Jeg kan blive ved med at styre. Hvad lav? Hvad? Ja, okay. Jeg gør ingenting. Okay, det er vores sidste lort. Det er, vi har én lort tilbage. En lort tilbage. Det er stort set samme musik, som Nick og Jay Forvand laver, men cool nok. Finish. Vent. Hov, oh, var det det? Hvad var det? Cool, var det den bag? Det var det vist nok. 36% i dag, mand. Men det er stort set som der den ligger. Med stort set med alle achievements og så videre at kunne... Jeg kan ikke rigtig sige mere, stort set. Altså, det... Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Ja. Skulle måske lidt spille den lidt den første, måske også, så jeg også kan se, hvordan den ser ud. Fordi der er ligesom også rigtig mange ting med den, nemlig. Som I kan se, der er en helt nyt scenarie, stort set. Man, der er rigtig mange... Ting. Det var ikke nemt for mig den her bane her nemlig, fordi der er både bilerne der, som der er der. Der er en eller anden dude, en hipster, der er med en guitar, og så er nogle mennesker, som der spiser mad her. Det er det, jeg nævnte før for eksempel også. Han har en lort på strøjen. Det vil jeg også gerne have. Så ja, der er sådan, det er nemt at skaffe achievements i den her bane her. Du får endda også startet ud med sådan tre penge. Og ja, det er alle de achievements, som der er fået og sådan noget. Three more lives. Det må måske det praktiske have, fordi så kan jeg måske nå lidt længere. Cool. Go the poop. Så hvis vi nu rammer bussen for eksempel. Nej! Poop truck away! Og så er der ham hipsteren der herovre. Dø din hipster! Haha! Vi har ikke tid til hippie musik her på egen. Men det er rigtigt, i den her bane her, der var et A, der er jeg deroppe. Hæh, goddag mig. Jeg kunne heller ikke, hvad hedder det? Åh, der er fugle! Åh, dem har jeg slet ikke tænkt over! Dem så jeg slet ikke sidst! Ja, jeg kan ligesom som sådan kigge efter dem, men ja. Biggest splatters, longer poop duration, det var måske også være sjovt. Men hvad hedder det også, toiletpapirerne kunne jeg heller ikke få skaffet, jeg kunne simpelthen ikke finde dem i den her bane heller, jeg fandt vist nok én fugl, fik jeg én fugl. Og den får ikke nogen achievements med, eller hvad? Nå, i dag. Jamen så er fuglene sgu heller ikke det værd. Hvis fuglene ikke giver nogen achievements, når man ikke skider, nej. Hvis fuglene ikke giver nogen achievements, når man skider på dem, jamen så er... Er du dus med himlens fugle sangen. Ikke mig en værdi for mig. Indsat punchline her. Jeg er fuldstændig kodet baglås her. Men ved I hvad? Jeg tror egentlig også bare så småt, jeg vil stoppe den her video her. Jeg spiller stort set bare de samme ting igen og igen og igen, stort set. Så kan jeg ikke bare gå ud? Main menu. Awesome, fantastisk. Det var stort set bare Mody Heist 2000. Tak fordi I så med. Giv gerne en like, hvis I kunne lide videoen, selvom jeg er halvtræt og så videre, men jeg prøver sgu så godt, at jeg kunne alligevel. Igen, vi har jo selvfølgelig den sidste bane her, så det kunne måske godt være, at jeg skulle prøve at få den unlocket, hvis I godt kan lide det her spil her, fordi I var rigtig glade for den første video nemlig, eller for det første spil, så vi må prøve at se, hvad vi finder ud af med den her video her, eller med det her spil her. Så i hvert fald tusind tak, fordi I så med. Kom, have en god dag. Husk at få jer søvn, ellers så dør I, tror jeg. Det ved jeg ikke, jeg er ikke forstand på søvn. Det er for helvede ikke lukke, Ole lukker af. Nu ødelægger jeg alting for... Vi ses, inden jeg ødelægger alt for meget, så ja, morgen, gå med. I fanger mig aldrig! Jeg er hurtigt som lynet! Nope, okay, måske fanger I mig. Åh, shit, nu sidder jeg fast. Ej, pis! Åh, sip, venligst, jeg kan tage sådan en. Hvad? Fucking A, man! Prøv lige at se mig! Åh, han nuller, jeg vil kræftede med.